Goddag, må jeg lige bruge et par minutter af din tid. Ønsker du at køre på første klasse, og har du brug for masser af plads til din store eller sammenbragte familie, har vi løsningen til dig. Denne 9-personers karavelle med 150 heste og DSG automatgear er en stilsikker løsning, hvis du ønsker masser af plads til både passagerer og oppakning, eller hvis du blot ønsker en sikker bil med godt overblik og fantastiske køreegenskaber. Bilen fremstår i sølvmetal og har blandt andet multifunktionslæderret, fartpilot med distancekontrol, oliefyr med fjernbetjening, radio med Bluetooth og bakkekamera. Endvidere har bilen anhængertræk, fjernlysassistent, toglygter med drejelys samt hjælpe-lukkemekanisme til både skydedør og bagklap. Bilen fremstår som ny og er klar til levering. Bilen er fra maj måned 2016 og har kun kørt 12.000 km. Karavellen kan blive din for 649.000, hvilket er et rigtig godt tilbud langt under listeprisen. Har dette vakt en interesse, så kig ud forbi Volkswagen Holstebro Tankbiler for en prøvetur, fremvisning og en bilsnak. Vi har altid kaffe på kanden.